Og så sæt dem. Hej YouTube, som I nok kan se, er det Heider og Ahmed her med en ny video der. Vi vil lige snakke om planer for kanalen, hvad der vil ske her for kanalen. Og ja, Ahmed, vil du lige fortælle lidt? Vi vil gerne lave nogle pranks og sådan sjove videoer. Og sådan nogle melodier og sådan noget, vi vil lave. Og sådan nogle beats og sådan noget som for eksempel free beats, så I kan bare tage dem og lave for eksempel jeres sang eller sådan noget med dem. Vi laver sådan nogle melodier og nogle pranks, sådan noget sjov noget. Ja, og sådan lidt af hvert. Ja, det var det, vi vil lave for den nye profil, og så vil vi også, for eksempel hvis vi går et sjovt sted hen, som vi synes er sjovt, så vil vi også filme der og vise jer, hvor vi er og sådan noget. Og vise os, hvad vi laver i vores fritid og sådan noget. Sådan lidt af hvert for eksempel, og vi vil også, Men i hvert fald det her var vores kanal her og vores første video, og I må meget gerne søge ned i beskrivelsen af vores Facebook-side Indvandrerpranks. Husk at like siden for meget mere video, og ja, hej hej. Vi ses YouTube!